alsidighed. Der er vel ikke en position på FC Københavns hold, han ikke kan spille. Og en markant skikkelse. Der. Bane Delaney ind og spille ved siden af Victor Froholt. Fremme var ikke Benjamin Nygren, og så ligger kampen stadig rigtig godt til FC København. Vi lige være bekymrede som FC København. Så den længste spilletid i årets Superliga. Han har ikke spillet mere end 15 minutter max de gang. Her igen har fået en rolle. Lad os se, hvad der sker her. 2-0 til FC København. Der sidder en Rød Markmann, og der lige pludselig masser af band. Men det der, han er jo... som er blevet nummer 5. Det er i hvert fald efterbehandlet. Den her mange angreb for FC Nordsjælland. Det virker ikke sådan til at have overskud. Froholt. Ja da. Ja, det vil da være oplagt. Nej, han er ikke særlig... Jakob Næstrup. Er der mål i Dix? Det er der. Nummer 2! Kevin! Ja! Men det har jo ikke været sådan en... Men det får vi jo se i morgen. Lige nu, der handler... Men her i slutfasen, der er det virkelig galt. Der har 2-3 i Viborg efter at have ført med 2-0. Og jeg tænker også, at Jakob Næstrup vil sende en venlig tanke til Thomas Delaneys udlignende mål mod FC Midtjylland.